Altså, jeg har faktisk... Altså, der er jo virkelig mange festscener, først og fremmest, så der bliver ligesom drukket meget. Og nu... Jeg tænkte bare over den anden dag, jeg har ligesom skulle spille. Jeg har slet ikke skulle være fuld i nogle af scenerne overhovedet. Og det er faktisk meget... det synes jeg har været noget af det, der har været lidt nøjerende at spille. Altså det der med, at skulle være sådan helt ædru til den helt anden verden, til fester. Fordi at det plejer man ikke at være, eller det plejer jeg i hvert fald ikke selv at være. Så sådan, det kan også noget, at være lidt, have lidt mere styr på sig selv. Ja. Det har jeg tænkt over med alkohol. Jeg synes også, det er sjovt at tænke over, sådan, at i hvert fald i første og anden sæson, drak vi jo bare hele tiden, og i første sæson røg vi jo hele tiden. Så det med sådan at være klar over, at når man så endelig drikker, eller sådan, gør sådan nogle ting, at det er sådan bevidst, eller sådan, at man er klar over, hvad man gør, når man gør det, i stedet for bare sådan gøre det som en selvfølge. Altså når, når de drikker så fuld, så gør det en grund, eller sådan, gør det til en del af historien, i stedet for bare sådan... Og sådan, der er faktisk ret mange scener, hvor der ligesom er nogen, især Martha, var i sådan en sæson, der ligesom, især til Palma, sådan, nej, jeg vil ikke rigtig, eller sådan siger nej. Og sådan, desværre, synes jeg ikke, man oplever det så tit, at der er mange, der siger nej. Det ved jeg ikke, hvad I tænker. Nej. Men måske er det, fordi det ikke er lige så sådan i tag, jeg ved det ikke. Hvad? Endnu. Jeg tager tilbage. Nej, men det er måske, at man presser normalt ikke så meget på, hvis der bliver sagt nej. For eksempel på marken i Theos sommerhus, eller hvad der, hvor han er sådan, jo, det var ikke særlig respektfuld. Det der med sådan, men vi kan, skulle lige pludselig være politi. Åh, nej, det var ikke så god stil. Nej. Nej, det er rigtigt, men jeg tror også, det, eller det, sådan, det handler meget om omgangskredsen, eller sådan, hvordan alkohol ligesom bliver dyrket der, hvor man er også. Ja. Og hvis, ja, jeg synes måske, det er meget fint at afbillede os. Jeg synes i hvert fald noget af det, sæson 3 viser lidt af, det er sådan, det kaos, der kan opstå, når folk er fulde hele tiden og sådan. Jeg kommer i hvert fald til at tænke på det der afsnit, hvor Anemone bliver drugget, og Johan ligesom prøver at få styr på hende, og sådan bliver lidt aggressiv over for ham der, Asger. Og sådan, I går ud og finder de andre, de står og kysser meget ud med Oscar, sådan, det hele sejler. Ja. Og, ja, jeg tror, det er meget synd at vise sådan den usunde side, usunde sociale side af alkohol, fordi tit så, når de drikker i grænser, så er det sådan meget hygge og sjov og griner en berry drink. Og det der skal komme nogle lidt grimme sider frem en, når man drikker, eller sådan, man kan føle sig sådan ensom, sådan klam, og sådan, det er meget tit, når det bliver portrætteret, det er meget, meget sådan, happy days, men... Ja, det beviser meget, at man mister sig selv, lige snart man bliver fuld nok, ikke? Og så begynder du at gøre ting, som man... Ja, er du sindssygt. Moralske. Kæmpe moralske. For evigt. Ja. Ja. Altså man kan sige, at grænser jo sådan, hver eneste gang vi fem, eller de fem karakterer er samlet, er det meget tit sådan, nu skal vi hygge os, lad os drikke os fulde-agtigt. Eller sådan, når de er på sommerhustur, og når de ligesom sådan, og sådan, det føler jeg er en meget god afspejling til af, hvordan det tit er. Eller sådan, det er bare en del af det, men... Altså, på en måde, jeg synes, det er et lidt karikeret billede af, hvordan, altså også, hvordan alkohol bliver brugt. Det er rigtigt nok, at alkohol fylder virkelig meget, og måske også mere i nogle mennesker end andre. Men altså, jeg ved ikke, jeg har i hvert fald også været på sommerhustur med venner, for eksempel, hvor det ikke handler om alkohol. Men jeg tror også, måske, eller sådan, det er i hvert fald det, jeg tænker om, når jeg, eller tænker på, når jeg tænker på grænser. Det er sådan, at det handler også om at være ærligt. Jeg kan godt lide, at vi ligesom viser alkohol så meget, fordi vi bruger platformen til at gøre det på en sådan... ærlig måde at vise, ja, sådan en dårlig, altså bagsiden af mønten. Men jeg ved ikke, om jeg altid synes, at det sådan viser... Jeg tror aldrig, jeg har været på en tur, hvor der faktisk ikke blev drukket alkohol. Altså ikke fordi det ikke handler om det, men så er det, fordi, så er det bare sådan, nu har vi lige skidt en lækker gasvin, eller en lækker kold øl, kunne være nice, eller sådan noget. Jeg føler også, at sådan, kan vente. Der er altid alkohol. Det synes jeg er meget dumt, det tror jeg. Men måske er det bare lidt afhængig af, hvem man er sammen med, eller sådan, for det kommer også nogle gange, så er der meget stemning for sådan der, lad os danse og have det sjovt, og så andre gange, så sidder man og drikker så stiv, mens man sidder ned. Og så bliver det også bare, altså, det kan også blive meget intenst. Ja. Men så må man aldrig nå det sjove, sådan. Ja, det er det. Man kæmper virkelig for at blive fuld, og så går man bare kold. Ja, præcis. Altså, det er virkelig sjovt, hvis man kan feste uden at være, altså sådan. Det kan godt være sjovt at feste og være fuld, men det kan virkelig godt være sjovt at feste uden at være fuld. Mm. Altså sådan, det er en helt anden aften. Ja. Ja. Og sådan, man
kan nyde det lidt mere, føler jeg. Og jeg føler, at man har gjort det rigtigt, hvis du ikke har et behov for at være fuld. For eksempel, hvis du tager ud. Men det er også meget alt det, sådan, alt det, der er rundt om at være fuld. Sådan, fuck, det er fedt at vågne uden moralske tømmermænd. Uden rigtige tømmermænd. Det er rigtig nice. Og så har man en helt ekstra dag. Ja, ja, og så kan man stå tidligt op og sådan være relativt frisk og træt. Men, Ja, jeg ved heller ikke helt, altså det her, jeg føler mig, jeg har fundet, jeg synes, det er fedt det der med sådan, hvis du så endelig tager ud, eller sådan, du ligesom skal vælge, hvornår du har tænkt dig at drikke, sådan, yeah. Ikke det der casual drinking, sådan med to glas vin til maden-agtigt, eller sådan, fordi så får du det ligesom lidt dårligt dagen efter, og så er det ikke rigtigt det værd, hvor jeg føler, det er måske ikke sådan super godt råd, men sådan, men nogle gange det er med, sådan, når du endelig drikker, så sådan, så drikker du, og ellers så lad være, altså, står der, mener sådan, den der sådan. Men det bliver også farligt, fordi så nogle gange, jeg kan i hvert fald selv få det sådan, så bliver det alt eller intet, og så er jeg bare sådan, fuck det hele, og så drikker mig bare så fucking stiv, og så det er jo super noget. Skal det ene og det andet, ikke? Eller sådan. Så det er virkelig godt både, men jeg er enig. Jeg gør det selv, men jeg ved ikke nogen gange, om det er et godt råd. Eller sådan. Jeg føler, det er i hvert fald den der casual drinking, der er sådan farlig. Eller sådan. Ja. Jeg tror, sådan, det er måske ikke sådan sindssygt godt at sige heller, men hvis jeg skal være ærlig, tror jeg, for mig, Mikkel, det er uheldigt, men så tror jeg meget, sådan, det der med at sådan, tage ud og drikke sig fuld, hænger meget sammen. Så hvis jeg sådan. Ja. Så jeg tror for mig handler det mere om, at jeg så beslutter mig, så hvis ikke jeg har lyst til at drikke, så er det fordi, jeg ikke tager ja, så bliver jeg enten hjemme, eller mødes med en enkelt ven, eller et eller andet. Men sådan, det er ikke fordi, jeg sådan, nu skal jeg ikke drikke, men jeg tager stadig alligevel ud. Det er egentlig fucking ærgerligt. Ja, det er nemlig ret. Ja, sådan har jeg det også. Altså, jeg har det også sådan der, 100%. Det er også ærgerligt, fordi sådan, der skal jo allerede nogle virkelig fede ting. Og så skal du ligesom ødelægge det på en måde ved at drikke dig mega, mega fuld. Sådan, du har allerede sammen med alle dine venner, og I står og danser og hører god musik og sådan noget. Det er jo på en eller anden sådan en high i sig selv, hvor at sådan, hvis du så, altså, så vil du på en måde bedre at sådan, drikke sig fuld en dag, hvor der ikke sker noget, hvor det sådan.